have lagt. Navnet Mørk klinger magisk i mange guitaristers ører. Men hvad gemmer der sig egentlig bag dette navn? For at få svar på dette spørgsmål, er vi taget en tur på Djursland for at besøge håndværkeren, designeren og guitarbyggeren Johnny Mørk. Netop i dag har Johnny Mørk aftalt et møde med den danske guitarist Knud Møller. Knud ønsker at få bygget sin egen helt speciel elgitar. Vi får lov at kigge lidt med som den berømte flue på vægen for at følge bygningen af Knuds guitar fra start til slut. Det, jeg ser med her, det er min konstruktionssæl eller orderform. Ja. Og der har vi jo sådan set punkt for punkt alle de forskellige muligheder, man har, når man skal have noget bygget. Ja. Der er instrumenttyper, og der er krop, og der er hoved, og der er båndtyper, hvor mange strenge og skala, længder, så videre. Ja. Og vi starter forfra, simpelthen. Vi starter forfra og krydser af, det er en guitar, vi skal have bygget. Det er det. Ja. Og så kommer vi til kroppen, og der har jeg lavet nogle punkter der her. En hul krop, en hollow body, og en flag krop, altså en massiv krop, og så en arched krop, eller en velvet krop. Ja. Jeg kunne godt have lyst til, at vi lavede noget teleagtigt. Ja. Det har jeg drømt om i hvert fald. Og der har jeg har mødt en guitarist, som har gjort det simpelthen har fræset ud. Ja. Under slagpladen. Ja. Ja. På sådan en teleagtig ting. Ja. Er det, som du vil kalde hollow body? Ja, eller? Altså det kan jo defineres som mere eller mindre jo i den forbindelse, ikke? Ja. Altså, nogen kan man lave så hule, at dækket hænger og svæver, ikke? Men til gengæld er de sådan let tilbagekoblings... De er altså værd at styre, ikke? Ja, hvis man spiller man højt og lidt distortion på, ikke? Ja. Så derfor laver man sådan lidt af en kombination, og dem, der huler ud under slagpladen, de får sådan lidt mere varm fornemmelse på kroppen, ikke? Så altså, man kan simpelthen mærke, at det er en hulhed, der faktisk, gør den forskel, der det kan man i. Faktisk. Ja. Det tilfører tonen sådan lidt mellemtonet, varmhed, så, ikke? Ja. Og jeg har bygget den på mange forskellige måder, blandt andet den måde, hvor man lægger et midterstykke, hvor der er i bestemt type træ, som, hvor begge sider af centeret, som sådan, hvor stol og pick-upper ligger, det er hult. Okay. Og så for eksempel laver et F-hul, eller hvad ved jeg, et åbner den sådan set for at gøre den lidt mere akustisk, lidt mere højt lydende, rent akustisk. Ja. Og den kan jeg godt anbefale. Den har jeg god erfaring med at bygge den teknik. Og det kan være et F-hul i alle mulige afskygninger. Alle mulige afskygninger, ja. Altså, ja. Okay. Og så det næste punkt, det er, om der skal en sætnæk eller pålimet hals, gennemgående hals eller påskruet hals. Ja, og der er jeg sådan lidt i tvivl, fordi jeg tænkte lidt på det der med gennemgående hals der. Det tror jeg ikke. Nej. Det tror jeg ikke rigtigt på. Nej. Jeg har det sådan lidt med det der bolt-on påskruet. Ja, ja. Altså, kan man forestille sig en mellemting mellem bolt-on og sætnæk? Det kan man. Alle varianter kan sådan set, den kan jo limes på mindre, hvad skal man sige, flagemæssigt. Flagemæssigt, okay. Sådan så man kan tilnærme sådan en bolt-on. Mm. Eller også lave sådan en påskruet eller bolt-on-næk. Meget med stor flage på, ikke? Også nogle gange er flagen mindre end andre, nogle gange kan den også blive længere som sådan, ikke? Og det vil sige kontakten. Ja, kontaktflagen bliver større, ikke? Ja. Ja. Og man må nok sige, hvis det skal være sådan lidt telekasseragtigt, og du vil godt have meget varme i tonen. Ja. Jeg tror, hvis jeg skal have lov at råde, så tror jeg, vi skal bygge en bolt-on. Ja. Med en større flage. Så kommer vi helt til punkt 6, det er skalalængden. Ja. Og da kunne det være måske sjovt lige, og måske du prøver nogle 624 mm, eller faktisk ligesom Les Paulen har i sin skalalængde. Ja,
For det er jo sådan noget, jeg er vant til at spille på, nemlig, og jeg har en ret god fornemmelse i virkeligheden af den skalalængde der. Ja. Den kan hurtigt blive for... Den kan hurtigt blive for langt. Det kan nemlig at faste. Altså, hvis du alt efter du godt kan lide at spille med 0-9 strenge, så skal du passe på. Så skal du passe på, ikke? Ja. Men der kan jeg forestille mig eventuelt at bruge noget 0-10 strenge i virkeligheden, en lidt tykkere. Ja, ja. En på en Les Paul. En på Les Paul længde, ja. Prøv en gang, der står 10. Der er 10'er på den bag ved dig der. Du kunne måske lige prøve en gang lige. Oh, jeg kan da lige se, om den passer i. Ja, et fint stykke. Ja, den er det. Dejlig. Dekorativ i, det er sådan kviltet ahorn, der er på dækket der. Ja, kviltet ahorn. Ja, det er simpelthen det. Ja. Quilted maple. Ja, meget feminin sag. Ja. Fornem. Ja. Og Rio palisander på gribebrættet. Og det er simpelthen tier, det her. Det er tier, ja. De reagerer jo meget... Nemt. Ja, god respons på den. Det er jo simpelthen ligesom at spille nier. Ja. Men en lidt fastere fornemmelse, men ikke at det kræver mere styrke. Nej. Okay. Jamen det tror jeg på. Ja, den skal være en skalalængde der. Ja, muligheden for at spille med tier, ikke også at få lidt mere. Kan jeg godt se, så skal vi ned i den der 624 mm, simpelthen. Push over the cliff. Ja. Det gør vi. Det krydser vi af her. Altså, du kunne selvfølgelig lige prøve at snup. Knud, du kunne prøve at snup den, der står over i hjørnet, også lige prøve, for den er lidt længere. Den er på 640 mm. Er den fætter her? 64 cm. Ja. Det er noget af en kraftig sag, men den er jo hul, så det gør den lidt lettere. Ikke? Ja. Den lyder egentlig meget jazzet, det er det sådan med... Med hele den opbygning, der er på der, ikke? Man har mulighed for at lave den mørke jazz. Ja, det kan du faktisk. Men det er den, du tænker på. Ja, okay. Men også lidt længere i. Ja, det kan jeg mærke. Lidt strammere i det, ikke? Og der er faktisk 0,11 streng på den der, så den er nok lidt for hæftig for din teknik der. Ja, det tror jeg, man må sige, dejligt at spille på. Men den bliver lidt sådan stiv i forhold til, at man skal lægge ens vibrato helt op. Jamen det skal man, og når i kampen siger, det ikke altid, man lige kommer op sådan, fordi det, man ikke er vant til den der spænding. Lige præcis. Så går vi over til noget, der her gribebrætsbredde. Ja, gribebrætsbredde. Og radius. Det er selve buen på gribebrættet, hvilken radius man kan lide der. Og den kunne jeg lige prøve at tage først. Ja. Den jeg normalt bruger, det er faktisk den du kender på den Les Paul-type, du har. Ja. Den går fra 9 tommer til 12 tommer. Det vil sige, at den er lidt mere buet ved de første bånd, og planer lidt ud ved det sidste bånd hen ved kroppen. Ja, okay. Så strengene og realiteten kan ligge lidt længere nede, men har alligevel sådan lidt bedre fornemmelse af ved de første bånd, at den er lidt mere anatomisk rund. Ja, ja. Det er der mange, der godt kan lide, men det kan lave, som du vil have det, ikke? Mm-hmm. Så er der tykkelsen på halsen. Ja. Og der er jeg vant til noget, der er lidt tykkere end den der. Ja, ja. Altså på ja. Der er tykkelsen ved første bånd. Der har jeg sådan et system, hvor jeg bruger 12 første bånds tykkelsen og ved 12. bånd. Ja. Den bruger jeg meget som... Det vil sige, den går for eksempel fra... Ja, det er en slank tykkelse, det er på 18 mm. Ja, det er sådan også en helt ned Ibanez-type. Der er nogle virkelig slanke halser. Ja. Den, der nok er mest relevant, den der ligger omkring 19 stykker. 19 stykker, ja. Og der kan også blive for lidt træ. Det kan der nemlig, jo. Ja. Og det er det med responsen og det hele i det. Jo mere træ der er, jo mere man kan acceptere af tyk hals, jo mere respons er der på den. Ikke? Ja. Det må man sige, det er der. Ligesom i Les Paul-ting. Ja, ja. Ja. Det er altså, der. Det er nogle gange føles simpelthen som en klods. Ja, for man kan sige, hvis man den der ligger omkring 19, hvis vi kører den op på 20 ved det første bånd, og starter ud der, igen kan man sige, hvis vi starter på det, og du mærker, og siger, nej, den er for tyk, så er der altid råd for at tage noget 18 igen. Ikke? Ja. Hvis vi starter deroppe for eksempel ved første bånd, og så ved 12. bånd
25, det er forholdsvis kraftigt. Jeg tror du ikke, vi skulle ligge den der? Altså, hvordan ligger det? Det ligger på her. Den ligger faktisk... Ved 12. bånd her. Knappen op, 25, ligger på en 24 stykker der. Den her? Ja. Det vælger vi simpelthen. Ja. Det tror jeg, vi vælger. Ja, som udgangspunkt. Ja. Ja. Og så er der antal bånd. Altså, der, i og for sig er det ubegrænset. Jeg kan lave et gribebræt med så mange bånd, så det går helt op til, så der bare er plads til én pick-up, ikke? Men ja. Så giver det noget spilletekniske problemer, ja, og så videre, omfattende design, ja, og så videre, ikke? Ja, og det skal så være noget af et cutaway, der er, hvis man skal, nå helt op. Ja, ja. Og hvis du stadigvæk skal kunne sidde med instrumentet, så skal der være på en eller anden måde en eller anden designmæssigt på kroppen, som har et underligt horn, ikke? For ellers kan du ikke komme til, vel? Så er vi ude i noget Dan Electro-agtigt. Det kunne man gøre, ja, med sådan noget virkelig horn på, ikke? Så. Men jeg har ikke noget at gøre op over, hvad standard 22. Er det 22? Det er 22, ja, 21, ja. Det er telestandard, ikke sandt? Der kunne jeg nemlig... Der har jeg tit, når jeg har spillet 22 på de nyere. På de nyere, okay. Der er 22 på den der. Og der er 22 på den der. Fik jeg dem ikke lige talt. Men det synes jeg godt, det kan være for kort. Ja, med 21, 22, 24, det er to oktaver, ikke sant? Jo, på det er det faktisk. Ja. Og der kan man så sige, hvis det bliver sådan en telecaster lignende noget med 24, så får du allerede, så kommer der ind noget gris allerede ved den forreste mikrofon. Okay. Den skal så forrykkes, så bliver der ikke så meget plads til at fordele pick-upperne, vel? Og derved får den en anden lyd. Ja, det får en anden klang. Lidt mindre bund på. Ja. Så ja. 22, der kan altså lige være, kan du sige. Der kan, ja. Også den fordeling, det der med at sætte pick-upper, det er sådan en helt anden snak, når vi kommer til pick-upperen. Det er også ret væsentligt, hvilken afstand de får. Ja. For hvilken klang, den der kombinationsklang skal lyde, ikke? Lige præcis, ja. Jamen, jeg tror, at løsningen, det er simpelthen de 22. Ja, 22, det krydser jeg. Ja. Så er der båndtyper, og de bånd, jeg har, det er højeste kvalitet i 18% nikkel. Det er de hårdeste bånd, man kan få, sådan set. Og jo hårdere, jo bedre. Ja, jo mindre bliver det slidt, jo mere respons er der også på dem, ikke? Det vil sige, jo mere du kommer over i retning af bly, eller sådan noget. Ja, jo mindre respons er der i den, ikke? Ja. Altså, der er visse fabrikater, som er begyndt at lave i rustfri. Okay. Og dem har jeg haft ind omkring til noget ændringer og reparation på. Og er det endnu hårdere? Eller? Det er endnu hårdere rustfri. Det er sådan lidt koldere lyd, bare meget hårdt, okay. Hård lyd. Det synes jeg altså også, man kan høre på, at det er lidt hårdere. Den der nickel-messing-indhold der, det giver det der, som er meget musisk. Og jeg vil da sige, at jeg har kunder, som konsekvent siger, de vil have messing, rene messingbånd på det. Og ikke fordi de er nikkelallergikere eller noget, men dem har jeg selvfølgelig også ikke, hvor jeg har rene messingbånd. Men fordi messing giver en endnu varmere tone. Den er ikke legeret med det nikkel der, som gør båndet hårdere. Okay. Men rene messingbånd bliver så også slidt lidt før, ikke? Ja, så der skal den, til eftersyn efter... Ja, 10.000 kilometer. Det kan den risikere at skalle, og måske før endnu, alt efter hvem man er, hvor hårdt man spiller, ikke? Ja, ja. Og hvordan man sveder. For sved kan jo også i en teknik være virkelig ædende på bunden, ikke? Ja. Det kan den. Jeg hører, at man kan have meget syre sved. Jeg tror, det er noget, der knasker i bunden. Det lyder helt uhyggeligt, ikke? Men det kan man altså have. Ja, det kan man, og jeg kender nogen, som jamen, dem, der ikke spiller særlig hårdt og ikke sveder, de kan spille på bånd. De kan spille på bånd 10-20 år, det kan næsten ikke ses. Ikke? Nej. Og jeg kender andre, de kan spille, når de spiller halv år, et år, så er altså ved at være fuger i. Ikke? Ja. Og det kan man jo ikke gøre for, hvis man sveder. Vel? Det er nej, ikke sved, men så må man jo indrette det. Så må man indrette det efter, ikke? Ja. Og så sige, okay, så må jeg skifte oftere bånd, ikke? For lige at være op. Ja. Nu skal du se, så kommer vi over til noget af det her gribebrætsindlægninger. Ja. Og der er jo for så vidt, altså positionsmærkerne og der, og hvad man ellers kan indlægge, ikke? Altså, der er næsten fri fantasi. Det eneste, jeg vil sige, hvis der skal ligge store abalone perlemorsindlægninger med navneinitialer og blomsterranker, og det er meget, meget tidkrævende operationer, ikke? Ja, det kunne jeg forestille mig. Er det noget, du selv skal sidde og skære ud? Ja, det er det. Det er det ikke. Er det det? Ja. Noget kan, men der findes fabrikater, som man kan få halvfabrikater, eller sådan mere eller mindre halvfabrikater købt hjem, ikke? Så. Ja.
at ændre på, ikke? Så, ja. Men det er meget tidkrævende, men jeg kan lave det hele, ikke, hvis du har en bestemt idé med, men der skal fyldes ud med dekorative ting på. Ja, så. Ja. Og tegnebogen ja. I orden i øvrigt. Det er jo det, jeg forsøger at nævne, ikke, også, fordi det, der er tid på, ikke? Den der, den har så ligesom en valgtand lagt ned i 12. bånd, ikke? Ja. Det må da sige sig være diskret, ikke? Der markerer du simpelthen bare oktaven, og så alt, hvad der er andet, hvad der er her, det er, at det er simpelthen bare positionsmærket heroppe. Ja, det ligger på. I kanten, ja. Ja, ved du hvad. Og her ligger der de ruder der, og dem kan jeg også godt lide, for de har sådan ligesom sådan en, hvad skal man sige, sådan et pænt forløb. Der er sådan en forholdsvis bred ruder lagt i de fire der. Ja, de er mindre, eller er det syns? Nej, de er de samme. Det er de samme størrelsen. Ja. Og så det ser lidt ud, som om de bliver mindre efterhånden, som båndene bliver mindre. Ja. Jo, altså det eneste, der er mindre, det er 12. bånd, de to, der ligger på hver side af den lille perlemordot. Og det er, fordi der er to af dem. Ja, og det matcher bedre ind på den måde, der er. Ja, altså bindings eller bindinger som sådan. Hvad siger du til det? På hals, på krop, de der hvide bindinger som sådan. Ja, jeg tror faktisk godt, jeg kunne tænke mig en uden bindinger. Det kunne jeg simpelthen godt. Ja. For så man kan sige, hvis det er uden bindinger, så kan man lave kroppen lidt mere rundt, og man kan lave lidt mere aftag til armhvil, ikke, og så videre. Ikke? Der er det er nemlig sådan noget, jeg tænker på. Ja. Mere anatomisk behageligt, lidt mere frit, hvad det angår. At den bliver lidt skrå heroppe, hvor man har armen. Ja. Det er nemlig det, i og med, at den ikke er velvet, dækker der ikke velvet på den, det er flat, ikke? Så har man muligheden for ligesom at lave lidt nummer der. Ja, lige præcis. Og det kunne jeg nemlig rigtig godt tænke mig. Godt, der sætter vi et minus. Så er der body, eller kropformen som sådan, og den skal vi jo faktisk tegne den skal vi jo lidt i fællesskab, og jeg kan lave nogle foretegninger og så videre til den, og så det bliver vi næsten nødt til. Det må gerne, for min skyld må den gerne have mindelser om en tele, men jeg vil jo forfærdeligt gerne have din signatur på den også. Jeg har jo faktisk ikke, jeg har ikke en guitar fra dig med din signatur på. Nej. Som med krøllen der. Og, ja, det synes jeg. Det prøver vi at designe efter, og så kommer du lige og godkender den på et tidspunkt. Ja. Det finder vi ud af. Og så er der hovedformen som sådan. Der er den standard med 6 på begge sider og røvl 3 på hver side. 3 på hver side, og 6 på række, ikke? Ja. 3 på hver side har den fordel, at der er lidt mere afstand mellem dem, så man kan lettere komme til, ikke? Og man kan bedre få en udveksling. Ja. Selve snækker og sneglen der har en lidt bedre udveksling lidt ved, at huset er lidt større, hvis man kan få 3 på hver side. Okay. Frem for de lidt mindre, som skal presses lidt mere, så kan være tættere sammen. Ikke? Ja. Det kan være lidt mere besværligt at komme til. Ja. Man kan sige, rent fysisk for strengen, så behøver man ingen guide til at holde den nede på, hvis også strengen har en lidt vinkel. Og det er naturligt at lave, hvis man har 3 på begge sider. Ikke? Ja. Okay. Eller også teleagtigt hoved, holdt det slavisk, ikke? Ja, med den der til at holde strengene nede der. Ja. Ja. Ja, det er jo lidt svært. Ja. Det kan vi lade stå åbent også. Kan vi lade det stå åbent, til vi kommer på tegnebræt? Det kan vi nemlig. Fordi, hvad for et uhyre bliver det her til? Det kan man bedre forme for hovedmæssigt, når man har ligesom kroppen måske. Ikke? Det. Så har vi et punkt, der her trævalg. Ja, og der er jeg jo så lidt på herrens mark, temmelig meget i virkeligheden. Ja. Jeg har en fornemmelse af, at jeg gerne vil have en let guitar. Ja. Lige nøjagtigt, jeg har sådan en fornemmelse af, at det kan understøtte den hulhed, jeg søger i lyden. Og så har jeg jo ikke læst et gammelt interview med Keith Richards. Ja. Nu ved jeg så ikke, hvor meget han ved om guitar. Nej. Og hvilket glas det er set igennem. Men jeg har sådan en fornemmelse af en let guitar. Ja. Ahorn har jeg hørt er en forholdsvis let træsorden, samtidig med, at den jo faktisk er meget smuk. Altså, den kan findes som flammet også. Det, altså, tørn er jo smuk, ikke? Ja. På forskellige vis. Ikke? Ja. Det tror jeg er en god idé. Og i og med, at vi skal bygge den hul, så tror jeg, det er en fin idé at lave dækket i hvert fald i A-horn. Flammet A-horn. Ja. Dæk og bund i flammet A-horn, og så lav midterstykket i det
du kender på Stratocaster, Telecaster, det er det her el, rød el. Rød el? Ja, som, altså, som det midterstykke. Er jo faktisk, ja, som det midterstykke der, ikke? Som et ud af tre stykker, ja, i virkeligheden, bund og top. Ja, bund og top, og ja. Og den har jeg egentlig bygget før, og den responderer ret godt. Okay, som, det, som, ja, som responderer. Ja, ja, det, det, det kan, kan man sige sådan, det kan man vel egentlig, jeg ved det ikke. Ja, sådan, sådan kan jeg i hvert fald anbefale det. Du kan jo lige prøve at tage sådan noget her. Den her? Den der er selve kroppen i... Er det den model, vi snakker om med ahorn og... Ja, så den har så ikke ahorn på siden. Den er ren, i rød el eller elletræ i hele kroppen. Elletræ, og sådan et rimelig let vækst. Og også telecasteren for den sags skyld derhenne. Ja, det føles dejligt, dejligt let. Ja. Jeg har haft et par mahogni-gitarer. Ja. Der har sgu ikke været noget respons overhovedet i kroppen. Og, og på samme måde er tonen blevet meget massiv, lidt kedelig, det kan den ulevende. Lidt. Den har ikke stor hvad skal man sige, lydåbenhed i de mellemste register. Mahogni normalt... Det er simpelthen for massivt. Ja, også måde. Efter hvilken mahogni-type man bruger. Nogle af mig berøser meget let, og den har jo så til gengæld, men der findes også meget tunge mahogni-sorter, ikke? Ja. Meget tætte, desværre meget pæne mahogni-sorter, de er som regel også tunge, ikke? Ja, det sådan er det med alle mulige træsorter, hvis de er flotte. Tabasco-mahogni. Ja, Cuba-mahogni, Kaya-mahogni, ikke? Der er sådan virkelig noget, og hvis man kan finde det, findes også lidt flammet og så videre, ikke? Okay. Men man må sige, hvis det er sådan strukturmæssigt flot i overfladen, så er det som regel også lidt tungt, desværre. Og så skal man kun at bruge det, kun til dæk, ikke? Ja. Så kan man ligesom kompensere for det smukke på dækket, og så en lidt lettere træsort i bunden, som får den varmhed i tonen, man har brug for, ikke? Men der er måske, hvad skal man sige, det vil så også, altså det der med udseendet af træet, vil så også komme ind på, hvorvidt jeg vælger, at den skal være lakeret, altså sådan fuldt dækket, som for eksempel den her, eller træet til at kigge frem under en eller anden form. Ikke? Altså man kan sige, at det er jo synd at ofre noget kostbart flammetræ, hvis den bare skal dækkes med en eller anden farve. Ikke? Så skulle det være, fordi man synes, man godt kan lide flammeren, men vil godt have lidt skygge i kanten. Ikke? Sådan kunne man lave det. Og så skal vi prøve at gå videre til halsen. Ja. Der må jeg igen sige, at der kunne jeg godt bruge et ekspertudsagn, ligesom at læne mig op af. Ikke? Ja, altså til den sammensætning, vi har lavet her, og hvis vi skal have en vinklet hals... Ja. Vinklet hals forstås på en måde, som for eksempel sådan et instrument der, som har sådan en lille vinkel, hvor du ikke skal have nogen hjælper på til at holde strengen ned og så videre, og tre mekanikker på hver side. Ja. Så vil jeg foreslå, hvis du har flammet træ på dækket og bunden, at det også bliver flammet i halsen, bliver flammet i tre stykker flammet træ, hvor det ser så godt ud. Ja. Den halskonstruktion kender jeg, har jeg bygget adskillige gange, og den har utrolig god respons. Både varme og god respons. Okay. Og så hvis du har et godt forhold til den bas eller den guitar du har, den Les Paul type jeg bygget nu, den har jeg noget træ på gribebræt, det her Rio-palisander. Rio-palisander. Rosentræ. Ja. Og det har den fordel, at det er meget olieholdigt. Og det vil hele tiden være sådan ligesom sådan lidt glat og sådan lidt, hvad skal man sige, det kan poleres op, så det er meget let at vride på. Okay. Og det kan jeg anbefale at ligge på. Og der er også Ibenholt, som gør, at gribebrættet bliver lidt mere egalt, men Ibenholten, alt efter hvad det er monteret på, så vil jeg hellere sige, så skal det i hvert fald være en fastlimet hals. Ibenholten har en lidt tilbøjelighed til at gøre det tonen egal, alle dine figurer egal over det hele, men kan let blive en lille smule kold. Okay. Fordi det er noget hårdere træsort. Det lyder da lidt som om, at rivepalisanderen måske nok, ikke? Ja, ja. Den kan jeg i hvert fald anbefale. Det var den lidt olierede ting. Ja, det er den. Ja. Jamen, skulle vi ikke gå ned og se på træ? Jamen, det nu kunne tror, da jeg har spændende, fornemmelsen. Du har det hele på lager. Ja, det har jeg faktisk. Ja. Ja. Lad os gøre det. Ja. Træet, som bliver brugt til gitterfabrikationen, bliver lagret under en konstant temperatur i kælderen. Træet er indsamlet over mange år fra alle afkroge af verden. Her har vi. Jeg tog lige lidt med her, Knud. Vi kan lige kigge på det, vi skal bruge til dit dæk og din bund som sådan.
Her ligger, her står flere flamme ahorn, kanadisk hartmæbel her det. Der er en, der er særligt flammet her, som jeg kunne godt tænke mig, vi skulle bruge. Den kan vi godt se, hvis du kan prøve at se forløbet deroppe. Det er brændt der. Ja, man kan tydeligt se det her i lyset her. Ja. Wow, det er flot. Ja. Det bliver ret pænt, når det sådan bliver planen der for lak. Ja. Fremhæver lakken så nogle af årene? Ja, det gør det faktisk. Det vil det gøre. Ja. Altså over sådan noget i træet er jo, flammen er jo en med- og en modvækst, hvor når der kommer væske ned i, bliver endnu tydeligere som sådan. Ikke? Det ser meget smukt ud. Ja. Er det ikke det, vi skal bruge til? Det kunne det meget vel være. Jeg kan genkende det fra dine modeller deroppe. Ja, det er nemlig det. Det tror jeg, vi gør. Ja. Der er den, som velegnen til halsen. Her kan du se, jeg flammer det også hele vejen ned. Er det det der tættere lag af flammer, der gør det mere velegnet til det? Ja, det er det. Og her har vi... smukt. Ja. Her har vi, skal jeg se, bagved os, der er læge flammer her. Et på vej af det samme type træ der, savet op i træ. Inden det ligner sammen her. Ja. Men der skal vi lige finde ud af, om du skal have det vinklet, eller hvad du skal. Men det her, det er velegnet til vinkling i hvert fald, ikke? Du kan se, hvor flammet der er i de tre stykker. Ja, det ser utroligt flammet. Ja, det er godt. Og her har du en type hals, som er kommet det lidt længere, og den er simpelthen limet sammen. Ja. Og der er fræst ud til trussrotten, eller stålet i halsen. Ja, okay. Ligeledes flammet. Og den kan vi, den midterstriben kan vi jo lægge i, hvilken bredde du vil have det, og hvad du har det bedst med, en smallere midterstribe, en lidt bredere midterstribe, markeret med mahonisk striber, sådan set. Ja. Det er til mig dekorativt, ikke? Ja, men det er udelukkende. Det er kun det dekorative, vi snakker om der, ja. Ja, ja, det må komme. Ja, det må komme. Vi kan lige vende tilbage til midterpartiet i, skal du se, hvis vi drejer hovedet opad. Her el, her rød el, det ligger deroppe, godt lavet rød el. Det som, her, ja. Ja, ja. Som ligger der med bark på og det hele. Ja, det er utroligt, at det skal blive til en guitar. Ja. Det synes jeg er fascinerende. Ja. Med bark, forhåbentlig ikke med borebiler i. Du tror, der er ikke borebiler. Det næste svære valg, Knud bliver stillet overfor, bliver udvælgelsen af pick-upper. Han bliver nu introduceret for Johnnys specialbyggede pick-up-testgitar. Ja, nu skal du bare se. Skal vi prøve lige at prøve den forreste pick-up først med en tre varianter der, for lige at have noget at forholde sig til, og ikke have for mange til at forvirre os, ikke? Ja, lad os gøre det. Ja, at den du har på der, det er i hvert fald en, som er utrolig brugbar som forreste position til den type instrument. Ja. Der kan du lige prøve at lige høre, hvordan den lyder først. Altså sådan lidt meget teleagtigt. Ja, det vil jeg sige, ja. Fed bund, ja, det er det faktisk. Ja. Her er også en, som er brugbar til den variant der, men lidt mere strat-agtig måske i lille billedet. Okay, prøv lige på nøjagtigt samme indstillinger. Lidt mindre output. Ja, lidt mindre output, ja. Fornemmer jeg, ja. Og jeg er en rigtig output-mand. Jeg tror Det skal være den lidt kraftigere. Den lidt kraftige model, og så kan vi lige prøve den tredje ind over, så vi ikke er i tvivl. Det er sådan en med et dæksel på, som lukker lidt mere af for lyden. Det er der mange sådan fabrikater af tele, som godt kan lide den lidt mere lukkede lyd, ikke? Men til gengæld er for lukket til visse ting. Ja, okay. Ja, det er for lukket. Ja, ikke godt? Ja. Så vil lige ned og røre. Ja. Ja, den er for lukket. Ja. Lad os godt, om den her, ikke også? Den sætter vi. Lad os se, hvad hedder den? Fætter Guf. Nej, den her. det er en MT5'er, hedder den. MT5'er. Ja. MT5. Ja. Dejligt. Det var den. Så er den placeret. Så kan vi lige prøve. Skal du bare se. Skal vi prøve at tage den midterste, for at lige få det i en rækkefølge? Ja. Der er igen lidt flere muligheder. Ja. Den der honky lyd der. Ja. Der prøver vi lige. Så prøver vi en, som er en lille smule, måske lidt mere lukket i det.
Ja, det gør den faktisk. Ja, det var altså også et godt bud på den der. Ja, det er det. Okay. Ja, det gør de. Det gør de faktisk. Det kan godt være, at vi skulle placere den der som værende. Værende den, der er brugbar der, ja. Ved du hvad, jeg tror måske... Den virker faktisk ret godt, den der. Det synes jeg også. Ja, vi kan lige prøve den her MS1'eren. Lige prøve at sætte den på, bare lige for at høre en lydvariant der. Leave no stone unturned. Ja. Ja, den minder. Jeg minder meget om den første der. Ja, ja. Ja. Ja, vi prøver lige at sætte den allerførste på igen, Knud, og så vender tilbage til den, der var lige før der. Ja. Bare lige for, så tror jeg, vi er ved at kunne os ind på den. Og så sætter jeg lige den der på, du. Okay. Prøv lige den her med, som jeg bilder mig ind, er lidt mere krop, og det fornemmer du nok også, at den var lidt mere krop på den. Ja, ja, ikke? Det er rigtigt, ja. Det er der sgu. Skulle vi ikke placere den der? Det er helt klart et bud. Og så kan vi jo altid skifte ud. Det er der ingen problem, så, ikke? Ja. Men det er i hvert fald det er der omkring, ikke? Det er der omkring, ja. Og så, lad os lige prøve at skyde os ind på den bag. Ja. Der har du en mulighed der. Ja, prøv den, jeg sætter på her. Og det er jo den, der skal forvange. Ja. Godt smæld. Ja. Godt smæld i den. Vi prøver en, som er en lille smule klarere, for at lige se, hvad du siger til den. Ja, der er sådan lidt mindre dyb mellemtone. Ja, det tror jeg bliver svært lige at vælge. Vi tager lige en tredje på her. For lige at se, hvad du siger. Hvad siger du om den? Den er en mellemting mellem de to, den første og så den, du fik på her sidst. Ja. Jeg bliver nødt til at prøve den første igen. Ja. Jeg lytter meget efter sådan en respons, altså hvordan den tager ved. Jeg vil prøve den første igen. Sådan. Der var den. Ja. Den er mere rigtig der, ikke? Ja, den er mere rigtig. Ja, det er den. Ja. Den er også god i mix med de andre, hvis man, men det er noget lige dig, sådan, der mixer det helt store. Ej, sammen med. Nej, det er mere til ren. Ja, netop. Den smasker på den. Ja, det gør den. Ja. Jeg tror, vi holder os der, ikke også? I første omgang. Så kan vi altid... Johnny har nu fået de oplysninger, han skal bruge for at gå i gang med det egentlige guitarbyggeri. Det gælder for ham nu om at finde en måde at forene kundens ønsker med design og funktionalitet. Det store tænkearbejde foregår ved tegnebordet med blyant og viskelæder. Så er jeg kommet så langt og står ved et af mine tegnebord, hvor grundformen er tegnet ind efter forskellige forsøg på blandt at lave krøllen lidt større og F-hul lidt anderledes. Starte op med lidt mere moderne F-hul, eller lidt mere klassisk F-hul, og endte med en lidt mere moderne form. Den er lidt trekantet i det, og den skal nok måske ændres en lille smule. Men lidt større kropform, og krøllen er blevet visket ud og tegnet op i en lidt anden variant, som synes matchede ind til den her størrelse. Men selve grundformen bliver valgt ud fra
min krølleform, som er blandt andet i den her bog. Det er sådan en gammel form, som vi tegnede op med i sin tid midt 70'erne sammen med Thomas Puggaard Møller. Den er her, og plus i en anden bog, som man kan se den lidt tættere på her. Krøllen er Johnny Mørks helt eget varemærke. Møder du den på din vej, er du ikke et øjeblik i tvivl om, hvorfra gitaren stammer. Ja, nu er tegningen lagt ned på det andet bord, og en tegning er jo, ja, den har jo kun to dimensioner. Den tredje fornemmer man lidt bedre ved, at man lægger lidt fittings på, lidt stol, lidt stemmemekanik, lidt knapper og sådan, så forholder man sig bedre til form og figur. Der skal lidt til, for ligesom det kan virke lidt forkert. Og det kunne jeg lige prøve at lægge noget på her. Kommer selve stolen på. Og kunne jeg lægge sådan en fiberplade i der, og så de to andre. Den forreste her, lige for at fornemme det. Og den midter pickup, der kommer på her. Kontrolplade kommer der på her. Med nogle knapper også, som lige bliver lagt på. Stemmemekanikker, det er nogle små, meget goto-mekanikker, som går utrolig godt. Ligesom de går i fast olie. De kommer på her, tre til hver side. Lægger lige på den ene side her. Og halsen bliver altså vinklet. Den bliver vinklet ligesom sådan en... Jeg har en skabelon over selve vinklingsgraden her. Slagpladen bliver lavet af... laminat, plast, sort, hvidt sort. Og det her er en tele i original form, men den bliver så ændret noget her, efter det vi har tegnet ned. Her har vi skabeloner, som bliver brugt. Her er forløbig pergamentskabelonen, som er den hårdeste at lave, som man lige kan fornemme til den grove udsavning. Derefter bliver der lavet sådan nogle papskabeloner, som er mere nøjagtigt, som bliver brugt til formen, når den skal saves ud og tilpasses. Altså det endelige form som sådan, både over kroppen og hullet som sådan og slagpladen, det er ret vigtigt at have det. Og dem klipper jeg ud, og så bruger dem dernede simpelthen som præcise skabeloner. Men det er ret nødvendigt at have alle de hjælpemidler sådan hen i processen. Det er ligesom let at gøre det, og man kan sådan lave, lige holde op og lige måle op, se om det holder stik efter de tegninger, man bruger. Det, man starter ud fra, skulle jo helst passe i grundform som sådan. Og så kan der jo være detaljer hen ad vejen, som man ændrer og retter til. Der kan være i lakningen, ikke? Hvor man ligesom måske sprøjter den lidt anderledes i skygningen, og der kan være lige en lille, måske et lille horn, som bliver en lille smule mindre, hvis man synes, det er i det tredje dimension. Det kunne jo godt være, at det ville være pænere. Nu står jeg så med skabelonen til kroppen, og der skal vi så ned og vælge noget træ, som kan være inden for den form her. Her har jeg fundet træet, som vi skal have bygget gitaren efter. Og der er tre typer træ. Der er rydel, og der er HR-horn, hard maple, kanadisk og rivepalisanders, det gribebrættet. Og der skal jeg være sikker på, at det er nede på de fugtighedsprocenter, som jeg bygger efter. Og der til har jeg sådan et apparat, en fugtighedsmåler, så jeg lige spænder sådan en kul plader på her, og så lige tænder det op for at se, om det er nede på, ja, nede på 6,5% på rødellen, og så se, hvad det er på rivepalisanderen. Ja, det er sådan set det samme. Der ligger helt omkring 6% der. Og så lad os lige se halsen. Kan vi lige nøjes med at tage en her? Så lige se, hvad der kommer på. Ja. 7,5-8 stykker. Det er fint nok. Det er meget fint. Hvis det er over 10, reelt som møbeltræ, bare det er under 10. Men musikinstrumenter og klang, der skal det være mellem 5 og 10.
og helst ligge i, i nærheden af 5. Det må heller ikke komme for langt ned igen, for så kan det godt ligesom suge lidt til sig. Men det må godt ligge der og knurre. Faktisk der, hvor jeg har det nu, det træ, jeg har her, er over 10 år gammel. Og det skal det altså være. Der er så noget med, at spændinger og så videre, og selvfølgelig fugtighed i træet forsvinder. Og det er savet op og har været inde på mellemlager et stykke tid, for ligesom at alt forsvinder. Her halsen, kan man sige, det er 3 stykker, det skal sættes sammen af. Der opstår spændinger, og de er faktisk ikke høvlet eller noget som helst færdig høvlet endnu, så der skal alt forsvinde. Selvom det er nede på de fugtighedsprocenter, det skal have, så kan det godt sådan ligesom give sig lidt, og der skal man så høvle det ned, og de skal have hvileperioder. Ja, her har vi en krop, hvor træet her er beregnet til at ligge på bundstykket. Det vil sige, at der kommer et topstykke over. Men kan lige omtale det her. Det består af rødel eller eltræ, som er en let porøs træsort, som har en god portion varme og fylde i sig. Og den er sådan lige groft skåret til af 3 stykker her, en skabelon, som er lagt over fra den grundtegning. Og så vil jeg gennemgå det toptræ, som jeg bruger. Og der er forskellige typer. Der er træ, som er let, og noget er meget tungt, meget tæt. De tætte, meget tunge træsorter fremelsker lidt mere top, lidt mere diskant i hele systemet, og så er det lidt mere porøse træsorter, som sådan en arbutanga mahoni, brasiliansk mahoni, som har en god portion bund i sig samtidig. Det er en meget brugt træsort, og egentlig meget, meget dekorativ, når den bliver behandlet med lak eller bejset ind i forskellige farver. En dansk træsort her, elm, som ligger også i mellemlejet, som fremelsker en god varm tone. Det er meget stribet og meget spejlet, egentlig meget smukt, og lige standen, når det får lak og behandling, så træer årene og det hele meget, meget tydeligt frem. Så har vi noget eksotisk ibenholt fra Indonesien. Det er figureret her meget, meget hårdt, som er beregnet, som også kan bruges til gribebrætter, men også kan komme på meget, meget tynde stykker på dækket, i og med, at det er meget smukt egentlig, når det bliver som bogmasset op og brugt som det øverste på en krop. Og der er altså meget top i instrumentet. Det reflekterer meget, meget top ud. Så går vi videre til valnødsorter. Her er en kaukasisk valnød, som er skåret op og bogmatset. Egentlig ganske køn valnød, som ligger i vægtfyldemæssigt i det mellemste leje af valnødsorter. Der findes nok 80 forskellige familier, og de har hver sine egenskaber alle sammen. Den her er som sagt kaukasisk. Og ligeledes, når den bliver behandlet med lak, utrolig smuk og stribet, sådan meget sådan gylden og gylden rød i det med brunlige striber. Her er en, som jeg egentlig ikke har brugt så meget, men en afrikansk valnød. Den er endnu mere stribet og ligger i lidt tungere leje. Fremelsker lidt mere top, men stadigvæk har meget bund på sig. En amerikansk valnød, som er egentlig en meget sjov historie bag, den har jeg fået fra en nordmand. Selv planken, som er et par meter lang og en halv meter bred, den har lagt i en lade op ved Jostedalbreen i over 20 år. Så det har ført det hovedsageligt. Det meste af det træ, jeg bruger, det er ret gammelt, og det skal det være. Det skal være tørt ud, så den rigtige tone er i det ikke. Det her er lidt specielt af amerikansk valnødvær. Det er sjældent, man finder det så stribet, og samtidig har det ligesom lidt kviltning i sig, ligesom overfladen er altså nærmest sådan bukket og bakket, ikke, i flammer. Og her har vi så noget afrikansk cebrano, som er også egentlig utroligt dekorativt. Det er meget, meget stribet og bliver utroligt flot, når det bliver behandlet. Det har faktisk det er sådan en medium hårdhed. Det har faktisk en god mellemtone i sig, og en varm mellemtone med alligevel en god top i sig. Men man må sige, hvis man er til meget stribet træsorter, man kan også vende det om, så man får ved i midten.
som også er meget dekorativt. Pavfærge. Meget, meget tungt. Det er egentlig beregnet til gribebræt hovedsageligt, men kan bruges i meget tynde striber til toptræ. Reflekterer både bund og top utrolig godt. Mellemtoneren lidt mindre, hvis man skal bygge efter. Vil gerne have sådan noget på der, så skal man lige passe på at tage hensyn til, at mellemtonerne er fremelsket enten ved bundtræet eller ved halsen eller ved de bigopper, man får på. Vender igen til en anden kontinent, afrikansk, og det er bubenga. Det bliver brugt både til guitar, men må nok sige hovedsageligt til min bas-toppe. Igen meget reflekterende træsort, meget dekorativt det her. Det er så kviltet bubenga. Så går vi over til kirsebær, amerikansk kirsebær, som toptræ. Smukt, meget smukt, at det bliver behandlet. En meget varm mellemtone, meget, hvad skal man sige, direkte mellemtone. Ask, det her, det er jo så en amerikansk ask. Den er meget, meget stribet, meget, meget tydelig stribet. Og den har været brugt til musikinstrumenter i adskillige år. Den er varm, god respons og helt taget meget anvendt, hvis man til en lys træsort med striber på. Og den har både bund, top og mellemtoner i sig. Den reflekterer ret godt. Der er en ultraflammet amerikansk ahorn. Bare både kviltet og flammet ahorn. Den har jeg været brugt til musikinstrumenter. Ja, så at sige flere hundrede år, ikke? Den er altid god. Den har en usandsynlig flot top, som er afbøjet sådan lidt op i de allerøverste områder, så den virker musisk i øret. Den er altid sikker. Og så kommer vi til sidst her til det flamme ahorn, som vi valgte til det instrument, som vi følger på videoen. Det ultra flammet, meget, meget fine flammer, der ligger i det. Og så vil jeg gå over til halsen og snakke om den. Nu kan skruetvingerne fjernes på halsen, og den er limet sammen af en tokomponent lim, som har hærdet et døgns tid. Og halsen består af tre stykker flammet ahorn, og hvor i der er lagt på midterstriben som sådan igennem hele halsen to stykker arbutanga mahoni. Og i midterfeltet om fra den anden side bliver der nedfræst en stålstang, som er justerbar for at modvirke strengenes spænd. Ja, nu er halsen afhøvlet, og det foregår meget langsomt på grund af, at træet er figureret. Det er flammet, og det er flammet. De to yderste er flammet ens. Det midterste er lidt anderledes i det, der i bund og grund her med og modvækst. Det vil sige, at hvis det foregår for hårdt hen over en høvel, så sker der noget her opridser, og det ser ikke ret pænt ud. Nu skal der så, som sagt, lægges stål i halsen, og over det skal der lægges et gribebræt. Og det er her, det for lige at demonstrere, at det kommer til at ligge her. Plus at på hovedsiderne bliver der så sat nogle ører på her, for at danne formen. Så sådan former det sig ud fra det niveau her. Ja, så er vi kommet til det felt, der her ilægning af stål i halsen. Sådan et skal der i, for det er de halse, man laver nu om dagen, er forholdsvis slanke. Hvis det var en tyk hegnspæl, var det måske knap så nødvendigt at have et stål i, så kan man stabilisere den med nogle specielle laminater. Men her ligger der sådan en stålstang med gevind, som bliver spændt ned i rillen her, som er fræst i en bue, for at modvirke strengenes spænd. Det vil sige, at når den bliver spændt ned her, med sådan en forankring af enden her og et frihul her, og så kommer der en møtræk på heroppe. Så gribebræt og alt bliver, listen bliver sat på, så kan man spænde herop, og så spændes den op her i midten.
Så det vil sige, at halsen bliver spændt op mod strengen i midten, så selve den lille, meget, meget lille bue, der skal til, den kan man selv justere. Jeg kan prøve at lægge det i og lige demonstrere, uden at have limet det, for ellers at den liste, der skal spændes ned over her, den bliver så limet. Men jeg prøver lige at slå stålet i. Kan vi lige se, om det kan slås i herhen også. Hold da op. Det er past. Det er past. Den har en lille bue der. Det vil sige, at den kommer ned der. Så bliver den spændt ned her i midten. Sådan en lille klods her, som har lidt bue på sig. Og så skruetving på. Og så et par andre klodser. Som sagt, det er demonstreret nu, men den vil ellers blive limet for plads, og så bliver selve listen afsavet igen, så den er plan med selve halsen, før gribebræt kommer på. Sådan her foregår det. Så er vi kommet til fræsningen af rillerne på gribebrættet. Og der har jeg lavet sådan et specielt apparat, som har gribebrættet spændt op her på sådan et plan, som løber på sådan en prismevange, som kan forskydes med sådan nogle skinner her, med sådan en lille tap, der går ned i skinnen til hver enkelt lille rille, og de er lavet specielt med på sådan en præcisionsfræse med 3 decimaler nøjagtighed, og der har jeg jo flere skabeloner, flere mensurlængder, som jeg bruger til, og det er de faste mensurlængder, jeg har. Derudover kan jeg bruge sådan et system, så jeg selv kan udregne mensurlængden og så mærke det op på gribebrættet, så det, der er ingen grænser for, hvilken type mensurlængde jeg kan lave. Jeg har så en prøvehals, eller et prøvegribebræt, om man vil, hvor jeg har isat mine forskellige båndtyper. Der er brede, der er høje, der er smalle bånd, og der er et messingbånd her, som er beregnet for nikkelallergikere eller musikere, som vil forebygge og ikke blive nikkelallergikere. Det er også noget at tage hensyn til. Og de findes i forskellige bredder og højder og profiler. Og jeg kan nævne den første her, et lille standardbånd på 2,1 mm bred og 1 mm høj, og så kan gå hen til et ret højt bånd, der ligger her. Det har en bredde på 2,9 og en højde på 1,3, forholdsvis højt. Det bånd, som blev valgt til den guitar, vi følger, det er faktisk det bånd her. Det er sådan et medium høj bånd. Og det har en bredde på 2,4 og en højde på 1,2. Så selvom der ikke er meget forskel, det er tiendels millimeter spring sådan i dem, så føles de meget forskellige. Så det er meget væsentligt, at man får det rigtige bånd i sin guitar. Nu har vi halsen på det sted gribebrættet, der er sat på. Og for at lige demonstrere, hvordan det bliver sat på og limet, så bruger jeg sådan en klods her, som buer i bunden, og den bliver så sat på med skruetvinger, og så bagefter så gribebræt bliver radius buet slæben, og dertil bruger jeg sådan nogle skabeloner. En fladere radius her, og en lidt kraftigere radius i den anden ende. Det vil sige, at rent motorisk, eller hvad kalder man det, der bruger gribebræt mere i den her ende, og det er mere sådan behageligt, rent spilteknisk, og her er den lidt flagere. Det vil sige, at strengenes
højde komme længere ned, uden den går på, når man vrider op eller bender op. Så derefter er der lagt perlemor. Det meste er lagt ned for at lige komme over processen, og så har jeg vendt. Der er et par stykker her, som lige skal demonstrere, hvordan det bliver gjort. Det er sådan en snowflake, der er lagt i. Her bliver der så lagt, for lige at vise, det bliver så limet fast med danalim i den rigtige position. Og så når det er tørt, så bruger jeg sådan en skalpel. Og den kører jeg langs kanten af perlemoren for at lave en lille ridse. Og så bliver de så skåret af bagefter, eller bruger noget cellulosefortønder lige til at løse det, og så bliver de taget af igen. Derefter bruger jeg sådan en lille krit til at, ligesom at give risehullet lidt, så det bliver lidt tydeligere gjort, så det er til at fræse efter. Ja, og så skal vi så have det fræst. Ja, og hertil bruger vi morsbriller. De er lidt kraftigere i det, så det kan jeg gå tættere på og se mere nøjagtigt. Det er frihåndsfræsning. Ja. Så prøv at se, om de kan lægges i. Jo, den var fin, den der. Ja. Så er de frist ud, og det er lige lagt i for at se, om de passer i udfræsningen. Så tager jeg dem op og blander noget pasta til at lægge dem ned med sådan noget lim med noget sort farvestof i. Mens det hærder, så kan jeg lige vise, hvad der bliver lagt på hovedet som sådan. Allerførst bliver der så tilpasset en sadel i ben, som sidder her. Og så kommer der sådan et dæksel over stål af truss rodden og den møtrik, som bliver påsat her. Der kommer sådan en lille dæksel på. Og før det selvfølgelig, så skal jeg igen have udfræst nogle perlemors indlægninger i hovedet. Og det er sådan lidt prismagtige fyre her, som bliver fræst ned efter opmærkninger her på samme vis, som jeg har en lille rund dot her i midten. Så den kommer til at ligge. Og så logoet, mit navnlogo, det er i sølv. Det er sådan et form for knoppenmærk. Det skal sættes på, efter det er skygget ind og blåt, og så derover kommer der så klar lak. Men det kan så ikke sættes på endnu. Ja, så er limen, pastaen, ligesom slæben, så at sige af. Og det bliver lige afrettet lidt, så den kommer til at se pæn ud med perlemorens nedlæggelse der. Og så skal vi jo så, skal jeg lige vise, hvordan man lægger bånd i. Thank you.
båndene nappet af i en længde, så går lidt over gribebrættet. Og når jeg så har gjort det rigtige antal, det er så let lige at lægge dem på her, så bliver de ligesom sat i den lille blok der, så jeg ved, hvilken en, der hører til hvad. Hvilken nummerbånd. Bånd. Ja, så skal jeg lige have min lille presser. Den skal lige sættes op her. Og så er vi klar til at sætte båndene på. Så viser jeg lige, hvordan jeg sætter båndene i. Der bruger jeg først noget cyanacrylatlim. En form for sekundlim, hvor man lige giver bånd lidt på begge sider her. Vi fordeler det godt op med et lille stykke værktøj. Sådan her. Så lige holde det ned over rillen, og så give lige en fæstning på i begge ender. Og så kommer vi hen til selve pressen her. Så må jeg sætte den rigtige radius på her. Og så presser vi den ned. Sådan. Så er den her, der skal vi lige have et lille stykke køkkenrulle lige til at tage overskydende lim af med. Apropos radiuser, det er jo, der findes forskellige stykker værktøj til det med forskellige buer på, som har de forskellige radiuser til gribebrættet. Og dem bruger jeg jo så flittigt, skifter dem ud hele vejen hen, hvis der er forskellige. Hvis det er sådan en varierende radiusgribebræt, eller bruger det samme selvfølgelig, hvis det er den samme, der er på det hele. Vi kan lige prøve et bånd mere. Tag lidt lim på her. Sådan. Fordeler det lidt. Sætter det op, sådan. Og så der. Og lige slår det i, så det fæstner i begge ender. Og så ind under pressen her. Og så presser vi det i. Sådan. Så sidder det der. Lige tager det overskydende lige med. Sådan. Tag en tredje også, og så fremdeles hele vejen igennem, indtil man har de 22 bånd, der skal bruges. Og så når jeg har gjort det, så bliver den jo så nappet af til kanten. Helt nappet af, helt ned til kanten, og så bliver båndet rejfet op, så det står og dresset, så det er rigtig behageligt at spille på. Sådan her. Sådan. Så er der streget op til den indvendige, hvad skal man kalde det, udsævning af kroppen, i og med at det er et midterparti, hvor der bliver lagt top, og der bliver ført også lagt en bund på i flammedæhåren. Og de midterpartier, i og med at den skal være halvakustisk, de bliver savet ud faktisk mens eller før den er limet sammen. Det er let at gøre sådan set processen i et med. Man kan lige illustrere de streger, indvendige streger, og så lige streger her. Det forsvinder simpelthen, alt det træ, der ligger her. Og lige læse herovre. Så kan man lige fornemme, hvor meget der bliver hulet ud. På den vis, så er det ligesom lidt tydeligere at se. Nu er vi egentlig klar til at save de stykker træ ud, som skal fjernes her ved båndsaven, og den går jeg over til nu.
Ja, nu er faktisk en tredje part savet ud. Og udsavningen er jo lidt groft gjort, og det bliver så slæben pænt og blødt i indvendige kurver. Og de to andre to tredjedele der, de skal på lige vis saves ud som den her, og så slibes til og limes sammen. Så skal bunden, selve bundstykket, sættes på. Efter at kropsiderne er limet sammen, bundstykket limes på. Og derefter dækket, eller toptræet. Og før jeg limer toptræet på, der er det her lidt moderne F-hul, som ligger her. Det kan godt svare sig at save det ud først med en dekupørsave i sådan en lille opstilling der, frem for at man skal til at fræse det ud, når det er limet på. Det er mere produceret i den rækkefølge, der er mest hensigtsmæssigt jo. Her har jeg lige lagt kroppen om med bunden opad, og lægger lige papskabelonen på for at lige kontrollere, om det hele det passer. Det er jo så den profilform, som kommer til at være gældende. Det gør den, og det der får lov at være et stykke tid endnu, det er sådan lidt mere gods, der ligger der, så kan jeg bære med en fræser med lidt styr på, fræs ned med lidt mere stabilitet. Nu vender jeg den så om, og det vil sige, bunden er limet på, og hulhederne i kroppen, kan man se her. Nu er den sådan set klar til at blive pålagt toppen, og den kommer på her. Den er, hvad skal man sige, streget op efter skabelonen, men før det bliver sat på, bliver nødt til lige at lave hul her, den form for moderne F-hul. Det er let at gøre processen, hvis den er savet ud først, lige tilpasset. Nu har jeg sat saven i og lige boret tre huller, så de sidder i hjørnerne af det lille hul her, så ligesom får halvt mere styr på saven. Vi prøver at se, om det kommer til at glide. Demonstrere, hvordan toptræet bliver sat på kroppen. Jeg limer det ikke lige her i første omgang. Det er sådan lige for at vise, hvordan det bliver spændt på. Allerførst må jeg sige, at de to stykker træ, de skal simpelthen være... Der må ikke være luft imellem, når man holder dem op. Må der ikke være det mindste luft, man kan se. Det skal simpelthen passe. Og det skal tilpasses, og det er sådan lidt tidkrævende. Men nu lægger vi den lige på. Efter jeg har lavet savet hullet her, som gør operationen lidt lettere i det hele, og det skal selvfølgelig lægges på lige efter de streger, der er. Og så har jeg sådan nogle skabeloner, sådan nogle spændende skabeloner, man lægger på. Og så ret med lidt hjælpemidler. Sådan her. Og den kommer på der. Og så bliver det jo... Kører det ud til kanten her, den bliver sat på. Her bliver sat ind på herom. Eller rettere sagt, den bliver nærmest broderet med skruetvinger. Kommer ind på her. Kommer ind mere på her.
Og så er der det, der også er ret væsentligt. Der kommer jo også en skruetving, at rettere sagt, der kommer to på, som ligger her. Den ene ligger knurret her. Og den anden bliver spændt på ligeledes for at spænde det sammen her. Den måde foregår det på her. Her skal vi lige have et par stykker på. Også her. Og så kommer der en lidt større skruetving ind på centret herinde. Jeg ved ikke, om jeg har fået den frem, der er langt nok. Men så kan jeg lige demonstrere i hvert fald, at på klodsen her bliver der lagt ned på, og lige stand, der kommer på her. På den måde foregår det, og så simpelthen broderet med skruetvinger hele vejen rundt, når det er limet. Så spænder træet ind. Sådan. Så skulle det ved hjælp af en ocean af skruetvinger ligesom være spændt ned og skal stå et døgns tid. Så kan jeg afmontere og tilpasse det. Her er så min elektronikafdeling, som er beregnet til at spole pick-upper og helt taget producere pick-upper. Det jeg viser først, det er de forskellige magnetmaterialer, jeg bruger. Her er alnico-type i en bestemt dimension. Også er en bestemt type alnico. Dem, der ligger her, er en alnico 5. Det er en amerikansk magnet, så har jeg en svensk magnet også, jeg lige kan vise lidt om her i forskellige varianter. Og de ligner for så vidt hinanden, men de har forskellige lydegenskaber. Og sådan kunne jeg blive ved med forskellige typer magneter. Ved siden af mig, der har jeg også bare magneter. En ordentlig stabel her, som ligeledes er en type magnet, som er anvendelig både til single coil og også til humbucker. Så har jeg spoler. Der er blandt andet sådan nogle fast støbte spoler, hvor magneten bliver trykket ned i. Her som sådan, der bliver trykket ned. Den bruger jeg en del til en speciel type. Og ligeledes har jeg fiberplader til det er sådan en teletype pick-up, og der sætter man altså magneten mellem de fiberplader her, og så spoler den derefter omkring. Her har jeg en alnico-magnet, som overhovedet ikke er magnetisk. Den er ikke spor. Den kan man sige, den holder ikke ved noget som helst. Den skal magnetiseret op til et vist niveau. Og det gør jeg på den her lille maskine. Den sætter jeg imellem her. Og trykker på knappen. Bare et par gange. Så er den faktisk ret magnetisk. Så følger den med op. Og helt faktisk op omkring 10. Det er en form for styrke eller gaussmåling. Så er den her. Og det kan være forskellige styrker, man skal have magneten sat op i. Og man kan afmagnetisere på bestemte måder også. Og magnetisere den op igen og sværere eller kraftigere, om man vil. Det kan man gøre med alnico-magnet. Og det bruger jeg meget i min pick-up-konstruktion. Her er en af mine typer spoler. Den er støbt, den her, hvor det hele hænger sammen. Og den bliver så spolet med kår, tror jeg, omkring her. Den spole, den samme, har jeg spændt fast på apparatet her. Og der prøver jeg at køre lidt rundt med nu. Tråden er meget, meget tynd, og det er på 100 millimeter, og endda på 1000 millimeter nøjagtigheden. Den, jeg kører med i øjeblikket, er 0,06. Her er en pick-up, der er spolet færdig. Den har fået de vendinger, den skal have.
Og den her ligger cirka på en godt 8.000 vendinger. Og den skal nu løjes tråde på her, så man kan føre den videre hen til elektronikken og sættes magneter i, og så skal den døbes i voks for mikrofoni. Ja, nu har jeg legnet de 6 magneter op her, og de er magnetiseret i det ønskede forhold. Og nu vil jeg tage dem en for en og trykke dem ned i spolen, hvor der er spolet kortrød på. Så. Sådan. Ja. Så lige de to sidste. Så skal du have i alle sammen. Sådan. Her har vi så pickuppen, som er blevet påløjet i to ledninger, som fører videre til elektronikken. Og den skal så døbes i en blanding af voks og paraffin for at modvirke tilbagekobling og mikrofoni og en form for afskærmning. Og det foregår ved en cirka 60 grader, og der skal det ligge i en cirka 5-10 minutter, alt efter hvilken type pickup det er. Og den bliver simpelthen bare dyppet ned i og ligger der. Ja, nu har pickupen så lagt i voksbaget her cirka 5 minutter, og nu tager jeg den op og ser, hvordan det drøber derfra, og lige tør det værste af, uden at røre spolen som sådan. Man skal lige have på selve pladerne her. Og så når den ellers er tør, så kommer der et dæksel på her. Et med huller, I bliver sat ned over, og så er den ellers klar til at blive monteret på Knuds guitar. Ja, nu er vi kommet så langt, at vi kan se, at det bliver til et rigtigt instrument. Konturer og det hele er ligesom skåret op, og kroppen er sat sammen i profil og fræst ud. Det, der mangler, det er jo sådan set en afrunding af kroppen. Den skal fræses ned og rundes pænt, og så skal den pusses af, så den er, hvad skal man sige, hver lille rigsaler, der ligger i det, er glattet ud. Knud valgte de tre pickupper der. Det er teletyper og en strattype i midten. Og de sætter stadigvæk på mine prøveplader, som så skal, hvor de skal afmonteres og sættes på instrumentet, når det er færdigt. Det er som sagt de valgte pickupper. Ligeledes er der lavet en speciel slagplade, som igen kommer på instrumentet, når det er færdigt. Kommer til at sætte sådan, og stolen er sådan en telestol af en speciel type, og kontrolpladen er ligeledes en telekontrolplade, hvor jeg skal have fræst eller boret flere huller i, der kommer aktiv elektronik i den, som indebærer, at toneren kan manipuleres med meget mere. Instrumentet bliver valgt som blå. Der er prøvet flere farvevarianter her, bejset ind i flammet ahorn, men så valgte vi faktisk den lyse blå her. Lige her i den proces kan jeg vise halsen. Den er ved at være finpudset. Jeg skal lige have den sidste godt flammede hals. Den sidste finpudsning, og kroppen ligeledes, hvor den skal rundes i kanten og lige slibes ned. Der kommer et batteridæksel på her. Den er meget hul, så der er meget sådan akustisk i det. Og så vil jeg
som sagt finpusten, og så ses vi ude i lakrummet. Hver en lille tværrise, hver et lille hul, hver en lille oprisning, eller hvad ved jeg, i selve overfladen, den skal simpelthen være så, det simpelthen forsvinde, og det skal simpelthen være så glat som overhovedet muligt. Jo pænere ser det ud, når det får lak. Det er sådan lidt tidkrævende operation, selve nedslibningen, finisen før man skal give det lak, skal simpelthen være i orden. Det kan godt tage flere timer, hvis det skal rigtig pusses og nusses med, ikke? Ja, så er kroppen spændt op på et stativ med sådan en holder her, hvor der er styr på den, og det system bruger jeg til at bejse, og når den skal lakkes, så lige hænger den her, så kan den vendes og drejes, som man vil have det. Så jeg går i gang med, efter jeg lige lukket de to huller her, hvor der ikke skal komme hverken bejse eller lak ned i, så går jeg i gang med at give den noget bejse nu. Og det er noget specielt blot, som har en fortyndelsesgrej på hvert fald en 3/4 vand i forhold til, hvad man normalt bruger, for den er forholdsvis lys. Nu kommer der farve på. Og det er en vandbejse, som den tør forholdsvis hurtigt, men ikke så hurtigt som sprit, så man kan nå og fordele det godt ud over hele fladen, eller hele instrumentet som sådan. Og læg mærke til, altså nu kan man sådan tydeligere se, når der kommer væge på, at der er flammer i træet. Så tror jeg, vi bare skal, så står jeg lige og jævner lidt ud. Nu er der i hvert fald nok bejse på. Så jævner jeg det lidt ud, sådan som det tørrer ind nu her, og så skal den lige have lov at stå og tørre en halv dags tid, før man kan give den lak. Nu skal den så have lak, og det sprøjter vi på i mange ombæringer. Det skal have et ret fyldigt tyk lag, og det vil jeg så starte op med nu. Jeg skal lige have monteret sprøjtemasken, for det er jo ikke lutter. Det er jo ikke lutter vitaminer det hele. Instrumentet både poleret op og samlet, men for lige at demonstrere, hvordan processen er skrevet frem, kan jeg lige vise, at her har jeg noget vandslibningspapir på, som bliver selve lakken og krop og hals bliver simpelthen planet af med vandslibning, så det bliver helt mat. Og derefter bliver det poleret op med slipol. Det er sådan en grød eller en væske, som har sådan nogle slibe pigmenter i sig, så det bliver poleret op og skinner. Derefter bliver det faktisk poleret endnu kraftigere op med noget af det her slipoline, som får det til at stå spejlblankt. Sådan foregår det. Jeg kan lige demonstrere lidt med slipolen her på. Det kommer lidt på lidt papir her, så polerer man op, og det bliver man bare ved. Det er simpelthen knofedt, der skal bruges der. Indtil alle ridser er væk, og simpelthen det står skinner. Nu har den lige fået med slipoline også. Det er det, der sliber meget, meget fint. Og den er faktisk blindpoleret op nu, så står og skinner. Og selve den proces kan jo bruges, hvis man får en lille ris. Først giver det noget slipol,
eller for den sags skyld, hvis risen er lidt dybere og lidt vandslibning, og så slipol, og så slipoline over, så forsvinder det himmel simpelthen. Og det kan poleres op, så det står og stråler som spejl simpelthen. Instrumentet ligger her nu, så at sige færdigt, den skal lige finjusteres. Og det vi er nået frem til her, er sådan set efter en del telefon, samtaler med kunden, hvor også Knud har været heroppe af skellige gange og ændret lidt hen ad vejen. Vi har fundet ud af, at den skal være lidt mere blå, som matcher meget godt til det krom hardware, som er på, og ligesom den der slagplade, som vi også har ændret fra en sort til sådan en blåsort palmors-type, som får det hele til at virke lidt mere frækt. Så ligesom mikrofonen har vi ændret lidt på, så det bliver tilpasset helheden som sådan, både klangmæssigt og udseendemæssigt. Der er ingen kromdæksel på den her. Men selve sådan en proces, som forløber over flere måneder der, der er jo chancer for, at kunden og jeg sammen kan ændre hen ad vejen. Og det er så fordelen, hvis der er en lille detalje, som man er usikker på, eller man bestemmer i starten, den kan sagtens ændres hen ad vejen, så det bliver så optimeret som overhovedet muligt. Ja, nu har vi lige sat en lille smule strøm på den, og der er en femvejs switch, som vi har aftalt her, i og med at der er tre pick-upper, så kan man lave de positioner med den her, som man har brug for. Det er hver enkelt pick-up, og der er de to samlet, og de to samlet. Og det er den forrest, de to samlet, den midterst, og de to bagerst, og den bagerst. Så kan man få ved hjælp af en lille switch, som kører uafhængig af femvejssvitchen, som vi har sat på volumenkontrollen. Det er den forreste her. Ved at trykke på den, så kan du aktivere den bagerste pickup. Det vil sige, hvis den femvejssvitchen står forrest, og du aktiverer den bagerste pickup, så har du ligesom en tele, de to her. Se, uaktiveret, aktiveret. Og ikke aktiveret. Lidt blødere den forreste, og så aktiveret. Hvis man skal alle tre på en gang, så er det simpelthen have den aktiveret, den bagerst, og så stille femvejsvisen i anden forrest position. Så lyder den sådan helt akustisk. Så er der faktisk en mellemtone boost på, og den aktiverer man her ved tonekontrollen ved at trykke på den. Kan vi lige prøve det på den forrest pick-up. Ved at skrue den helt op. Først uaktiveret. Så trykker jeg på den. Så kommer sådan en mere varm mellemtone på, og den kan man så dosere, hvor meget man skal have på med den her. Nu er der faktisk ingenting på, og så lukker man op. Og det er meget godt til den bagerste også, hvis man skal have lidt tryk på med noget forvrængerpedal på. Nu er der ingenting på, så lukker man op. Så kommer det. Væk med den igen. Og den bagerst er helt traditionel toneregulering. Så skærer toppen væk. Så der er lidt koblingsmuligheder på den. Nu her vil jeg lige vise, jeg skruer lige skruerne her på elektronikpladen, for lige at vise indvendigt, at der er støjdæmpet en del. Der ligger det aktive print ligger nede i bunden her, og alt træet er malet med grafitmaling. Det er sådan noget ledende, som dæmper alt topstøj. Potmeterhullet, alt hernede i gitaren, plus omkring pickupperne, alt sammen er grafitdæmpet. Det simpelthen gør, at når man slipper strengen, så støjer den ikke. Men alligevel åben i klangen. Der er ingen kapacitettab, i hvert fald minimalt. Også for lige at nævne i forbindelse med støjdæmpning, så er vi bestemt, der er sat en anden stoltype på, som også både giver mere sustain og støjdæmper bærer. Der er mere metal i den. Og den ser sådan her ud. Så nu venter vi sådan set bare, når jeg skruer de skruer på, så venter vi bare på kunden, og bliver spændende at se, om den bliver god til at have. At det bliver spændende at se Knuds reaktion på denne splinter nye guitar, er vel mildt sagt en underdrivelse.
Utrolig meget afhænger af kundens førstehåndsindtryk. Er der mon flere ting, der skal rettes til, ændres eller forbedres? Det er da på mange måder sandhedens øjeblik for Johnny. Nå, skal vi? Er det blevet godt? Den er i hvert fald blå. Fremragende, det glæder mig meget til at se. Ja, det er ærligt. Skal du se, der står yeah. Dyrt. Ej, hvor fedt. Sikkert, den er meget speciel, den her perlemor, i forhold til den farve her. Ja, ja. Wow. Det gør instrumentet sådan lidt mere, hvad skal man sige, lidt mere særpræget, ikke? Det er ligesom det... Det dulmer, ikke? Altså, det er ligesom det hisser lidt op på, ja, hele, det er på hele... Er det blåligt, eller er det bare sort-hvidt? Ja, det er blåligt i det. Det er blåligt i det, okay. For det kunne godt være sådan en eller anden... Ja, det kunne det nemlig. Ja, refleksion ind fra lakken af. Ja. Ja. Ej, hvor er den dejlig. Det må jeg sige. Og det her... Ja, det er det batteri, som kører på... Det batterisystem der. Ja, som kører på... når du trykker den her ud, ikke? Ja. Sådan ude. Og så styrer så, med den midterste. Ja, ja, simpelthen. Ja. Skide godt. Og lidt mere blå, som vi også har snakket om, ikke? Det er... Ja. Ja, så... Og utrolig dejligt. Ja, til pas i vægten, ikke? Den har en rigtig vægt. Den glæder mig til at prøve at spille. Ja, på. Ja, lad os prøve at sætte noget krudt på den. Den er god at sidde med, den her. Ja, god i balance, ikke? Fremragende, ja. Vægten at stå med, tror jeg også er behagelig. Sådan, den er sådan under i... Det glæder mig til at prøve at få det ret på. Ja. Halsen er den også, som du havde forestillet dig der med profilen der, ikke? Ja, helt rigtigt. Ja. Det må jeg sige. Ja. Det er meget, meget behagelig. Behagelig glat regering der. Og profilen og tykkelsen der, ikke? Ja, det er den nakning, som vi snakkede om. Ja. Masser af krop. Ja, det er der er krop i tonen, ja. På den forreste mikrofon. Ja. Det er egentlig sjovt, det er den tyndeste mikrofon. Ja, det er det. Det er det faktisk. Ja, der er fed respons. Ja. Det kan være virkelig... Dejligt. Og alle overtonemulighederne her også. Den virker utrolig fleksibel. Ja. Den midterste pick-up der. Ja. Den angriber ret godt. Ja. Det gør nemlig. Ja. Den havde vi jo manglet fuldstændig. Ja, det havde vi, hvis vi... Præcis. Ja, den er god der. Fantastisk dejligt. Ja. Nej, hvor er det fint. Det er sådan en lyd, man normalt laver på en Fender Strat. Jo, der kommer den der lidt knorrende frem der, ikke? Ja, præcis. Det er godt nok dejligt. Prøv. Jeg vil lige prøve den der total rock and roll. Ja, ja. Prøv at se. Det er sådan ligesom... Ja. Når det skal bestå, prøver vi. Vi prøver at se en gang. Ja, kom. Pas på. Det er, hvordan det lyder. Den styrker, den styrker. Det er godt nok fedt. Det er stramt, det er. Tænk sådan en lille guitar. Så meget lyd.
bliver dejligt at arbejde med den, du. Ja. Det bliver fedt. Der er i hvert fald mange lydkombinationer på den, ikke? Kan man sige. På den måde, vi har bygget den op der, ikke? Med koblinger på, på den ene og på den anden måde. Ved hjælp af, at der er tre pickupper på, ikke? Meget spændende, den med de to der, som vi snakkede om. Den der, ikke? Jo, Ja. Ja, fantastisk. Så er det jo så er det som tele, ikke? Altså forrest og bagerst. Ja, simpelthen. Ja. Jamen, ved du hvad, du? Jeg synes, den her har alle de kombinationer, man kan ønske sig. Ja. En smadret god studieguitar også. Det vil det sikkert. Man kan sgu altid ramme det. Ja, man kan lige billede, som man har en fantasi om, det skulle være, ikke? Ja, faktisk. Ja. Det synes jeg, det er jo fremragende. Det er jo simpelthen fremragende. Og så kan det lyde som det skidt gipserne også, ikke? Sagtens. Det virker som om Knud bliver forelsket ved første øjekast. Ja, men... Og Johnny, ja, han skal til at sige farvel til endnu en af sine små børn. Lad os se, om den passer i kassen. Hvor svært det end må være. Men når Knud er draget af med sin nye guitar, går Johnny lige så stille ned i sit værksted, rydder op og gør klar. Da venter nye projekter.